Det er det korte rundt, de har spillet, ikke?
Ja!
Sådan. Pas ham. Pas dig, Andreas. Ja. Godt forsvar. Tag skulden!
defense, defense, defense. Rebound. Lillas. All the way, all the way. Kom igen, Lillas. Hjælp.
Med Alexander. Jeg har taget bolden. Jeg har sgu ikke nogen til at gøre det.
Thank you.
Tag den, tag den. Eliten. Ah, skridt. Come on, come on, come on.
angreb. Bliv ved! Ja! Kom nu, næste bold. Thank you.
Fuld forsvar. Kom så. Kom igen, Noah. Godt forsøg. Ja. Op i omgang, op i omgang. Kom nu. Thank you.
Kom så, forsvar. Yes, sådan! Rolig! Ja! Godt skide! Hjælpe, Kasper! Op igen, op igen! Godt dækket, Vilas. Rebound. Ja, tak, lige mod. Og ind i den. For hylden, da. Thank you.
Yeah.
Ja, ej, nu! Kom så, Andreas!